Sådan der. Godt. Skal jeg lige her over. Yes. Sådan der. Ja, men velkommen til det her introduktion til emotionsfokuseret terapi. Og som sagt, jeg er jo Niels Bagge, autoriseret psykolog, specialist og supervisor, og uddannet i emotionsfokuseret terapi af Lasse Greenberg. Så er jeg både FT-terapeut, supervisor og træner. Og leder af Institut for Emotionsfokuseret Terapi i Danmark. Så velkommen til alle sammen. Jeg håber, vi får en god times tid her i samvær med Emotionsfokuseret Terapi, og I får lært lidt mere om det. Så der vil først være en introduktion til Emotionsfokuseret Terapi. Det vil være det meste af det. Og så vil jeg sige lidt om, hvad der er muligheder, uddannelser, kurser, supervision, og der er mulighed for spørgsmål og svar til sidst. Ja, vi starter hårdt ud, så hvad er din mest smertefulde følelse? Og på en måde er det noget af det, som emotionsfokuseret terapi inspirerer til at møde i terapien på et eller andet tidspunkt. Og ideen er, at hvis man kan lave forandring med det, der er det mest smertefulde følelsesmæssigt, så har man opnået måske noget mest væsentlig forandring for den person. Og det indebærer ikke bare følelsen, det indebærer også de tanker, den meningsdannelse og handlinger, der er knyttet til det. Men emotionsfokuseret terapi, så er der en idé om, at de psykiske vanskeligheder, vi har, de er ser organiseret om, hvordan den følelsesmæssige organisering er i personen. Så når vi har den mest smertefulde følelsesmæssige oplevelse og kommet frem til den, hvordan kan den så transformeres? Så det er opgaven i emotionsfokuseret terapi. Der er selvfølgelig mange andre ting i det også, men som en kerneforandrende proces, så er det vil handle om. Så hvad er emotionsfokuseret terapi? Det kan defineres som en psykoterapeutisk praksis, der styrer ud af en forståelse og følelsens rolle i den psykoterapeutiske forandring. Så der er en masse følelsesmæssige forandringsprocesser, som er beskrevet og lokaliseret i det lange forskningsforløb, som der har været med emotionsfokuseret terapi over årene. Så derfor er EFT også funderet på en indgående og grundig analyse af meningen i at bidrage af følelser og den menneskelige oplevelse. Så er forståelse af, hvordan følelserne organiserer os til handling, til hvad vi oplever, til motivation, vi har blandt andet. Og det er forståelsen af det, vi fokus på det, som er meget grundlaget til de forandringsprocesser, man også lægger op til i emotionsfokuseret terapi. Og nogle af de strategier, som det fremmer og fører frem til, det er, at man arbejder med at få en opmærksomhed på følelser. Selvfølgelig man ved, hvad følelser man har. En accept af, at de er der. Så ikke noget med at skubbe dem væk eller gemme dem væk, men en accept af dem, et udtryk af dem, en anvendelse af dem og en regulering af dem. Og det sidste, en transformation af følelser, som er en særlig proces, som Lasse Greenberg har beskrevet over årene, som vi også kommer ind på. Og så endelig korrektive emotionelle oplevelser i samspillet med terapeuten, som nogle af de forandrende processer, der er. Og målet med FT er at styrke selvet, regulere følelser og skabe ny mening i følelserne. Skal jeg sige det kort. En anden lidt tidligere definition af emotionsfokuseret terapi er, at det er en empirisk valideret, emotionsfokuseret, humanistisk psykoterapi, som integrerer personcentreret, gestalt, oplevelsesorienteret terapier, men fornyer dem med tidssvarende psykologisk tænkende teori, bygger på en 40-årig forskningsproces. Så det er en humanistisk psykoterapi, og den er integrativ.
Der er noget andet, der hedder EFT, det er noget, der hedder Emotional Freedom Teknik. Det er ikke den type EFT, vi taler om her. Det er en af de her tapping-metoder, ligesom tankefeltsterapi. Så det er ikke den type EFT. Og det er heller ikke Emotionally Focused Terapi, selvom de også udspringer det samme. Det er Sue Johnsons variant af emotionsfokuseret terapi. Det, jeg taler om her, det er Lesha Greenbergs og samarbejdspartners version af emotionsfokuseret terapi. Men de er meget tæt på hinanden, så det er også sat i parentes her. Men der er de forskellige retninger sat ind for den her type terapi. Der er forskellige modaliteter af emotionsfokuseret terapi allerede. Det startede ud som individuel terapi og parterapi. Oprindeligt med parterapien, hvor Johnson, Sue Johnson og Lesha Greenberg arbejdede sammen om at udvikle den. Der er siden kommet en familieterapeutisk orientering til en gruppe terapeutisk coachingsversioner og selvhjælpsværktøjer til klienter. Der er blandt andet en hjemmeside, der hedder Emotionskompasset, hvor man kan gå ind og få hjælp til nogle af de her processer, som også findes i emotionsfokuseret terapi. Det er en selvhjælpsside til alle, at jeg kan sende et link til det efterfølgende. Så. Og der har været en forskning omkring EFT. Det er sådan, at EFT udspringer en forskningstradition. Dem, der har arbejdet med det, har alle sammen været psykoterapiforskere. Så samtidig med, at de har været klinikere, har det også hele tiden løbende været en psykoterapeutisk forskning. Derfor er det også en stærk pendant til andre evidensbaserede terapier i det, der er den her forskningsbasis i det. Nogle af de problemområder, der mest er udforsket, er depression. Der er nogle store studier i York University i Toronto. Og på seneste er også kommet nogle studier af angst, både generaliseret angst og social angst. Der har været det er forskning også omkring overgreb og traumer, komplekse traumer, spisforstyrrelser, interpersonelle problemer, parproblemer. Og desuden er der også områder som personlighedsforstyrrelser, aggressionsproblemer, skizofreni, sundhedsrelaterede problemer, som har været inde på. Men der er foreløbig mindre forskning der. Så primært angst og depression, som jo kan være meget relevant også for sygesikringspsykologer. Så hele den forskningsbase, der er, den stammer egentlig helt tilbage fra Carl Rogers. Han var i psykoterapiforskning helt tilbage fra 1940'erne og sin tid på Chicago University i 50'erne og senere hen. Og så ud fra den tradition, som også emotionsfokuseret terapi bygger på, der er forskning derfra. Ellers har der været forskning både i effektforskning, der er foretaget meta-analyser af det effekt, der har været. Procesforskning, som er en stor del af det. Forskning i de psykoterapeutiske forandringsprocesser, der udviklede forskellige målredskaber inden for emotionsfokuseret terapi. Men udover det der, så har jeg specifikt for emotionsfokuseret terapi, så fordi det er en integrativ terapi, så jo, har den også elementer fra personcentreret og det, der hedder fokusering, som bestemt kropsorienteret metode, udviklet af Eugene Gentlin. Så de bidrager også, det forskning, der er i de metoder, de bidrager også til den basis af forskning, der er i EFT. Så lidt om, hvor EFT stammer fra. Jeg har lært lidt inde på det. Når overordnet, så befinder det sig inden for den humanistiske, eksistentialistiske referenceramme af psykoterapier. Men det er også en integrativ terapi inden for den her ramme. Så den har en basis i Carl Rogers personcentreret terapi. Og hertil så har man integreret
Eugene Gentlins fokusering og oplevelsesorienterede terapielementer. Der er elementer fra gestaltterapi. Der ser de stoledialoger, som er en del af emotionsfokuseret terapi, kommer derfra. Der er psykodynamiske elementer i blandt andet forståelsen af følelserne, og der er nogle eksistentielle elementer. Der er en narrativ udgave af emotionsfokuseret terapi. Der er været nogen, der har arbejdet med mindfulness, både terapeutens til stede, altså nærvær, og også klienternes. Og der er også i forhold til følelsesregulering, også elementer fra dialektisk adfærdsterapi. Så der er en integrativ indstilling i emotionsfokuseret terapi, en åbenhed for at tage virksomme elementer ind, men noget, der helt er funderet så også på det teoretiske grundlag, der er i emotionsfokuseret terapi. Her er det nogle af dem, som er hovedmændene og kvinderne bag emotionsfokuseret terapi. Leslie Greenberg er den ældste, ham der sammen med sin lærer, Laura Rice, startede hele bevægelsen eller opbygning af den viden og forståelse og forskning, der er omkring metoden her. Robert Elliott, amerikansk psykolog, kom til senere, og nogle af Greenbergs PhD-studerende, Jean Watson og Rhonda Goldman, er nogle af dem, der er tættest samarbejdspartner omkring det, omkring Leslie Greenberg og Elliots forskningsprojekt med emotionsfokuseret terapi. Men i dag så er der flere steder i verden, hvor man arbejder med det og foretager forskning. Og som sagt, så har det et forankring i psykoterapiforskning. Så i Greenberg og Elliot, dem har haft kontakter med psykoterapiforskere fra verden over, og det har inspireret til, at det er blevet bragt ind på universiteterne rundt omkring. Det er noget, der er vigtigt i forhold til den humanistiske terapi, at forskningen er blevet stærkere, og der har EFT været måske den terapiretning, der har bidraget mest til det inden for den humanistiske terapi. Så det er også derfor, den har en stærk kort på hånden i forhold til hele evidensbølgen, som vi har været igennem her de sidste mange år. Så der er også kommet en række udgivelser, her bare nogle af dem. Hvis I er interesseret, så kan jeg pege på nogle bagefter. Jeg kan også sende referencer ud i en efterfølgende mail til jer, der har været her. Der er forskellige både grundlæggende bøger her, og også mere specifikke emner, som man går ind i. Den, der hedder Motion Focused Therapy, der er den oppe i venstre hjørne der, den er ved at blive oversat til dansk og skulle komme ud inden for et års tid. Ellers kan jeg anbefale den der Clinical Handbook of Motion Focused Therapy, den op til højre øverste hjørne. Den har meget opdateret viden inden de seneste, hvor man også vil få et grundigt indblik. Og ellers den Learning Motion Focus Therapy er sådan den lidt ældre udgave, men også en meget god grundbog og nemt forståelig. Det er en lærebog, og var det igennem mange år, og formentlig stadigvæk også mange steder endnu. Der var et godt samarbejde med den amerikanske psykologforening, så der udgivet en hel del videoer også omkring det, hvis man fordyber sig i hvordan man praksis udfører en emotionsfokuseret terapi. Så hvordan ser EFT på følelser? Og centralt i forhold til terapien, så der er et udgangspunkt, et positivt syn på, hvordan følelser fungerer i den menneskelige sind. Der er en forståelse af følelser adaptive. Det betyder, at de hjælper organismen til at tilpasse sig omgivelserne ved at i følelsessystemet bearbejde komplekse situationsbestemte informationer hurtigt, automatisk, så man kan vurdere situationen, hvad den er vigtig og hvad den betyder for ens velbefindende, og så skabe de handlinger, der kan forholde sig til det,
Og samtidig forholder de sig også til vores basale behov. For eksempel vores tilknytningsbehov, eller vores behov for selve eller identitet. Så nogle væsentlige behov, der er. Når man siger bare i det her, så er der nogle pejlemærker også for følelserne. De er tæt knyttet til behovene. Og der er også en handlingstendens, som fører med følelserne. Så når vi oplever noget, så kan vi følelsesmæssigt, så vil der være en trang til en handling. Hvis der vi bliver bange, så trækker vi os tilbage. Hvis vi er vrede, så går vi fremad. Og følelserne er også knyttet til behov, hvilket også får betydning i terapien. Det er en måde også at få adgang til følelserne og spørge ind til hvad man har brug for, hvad behovene er. Alt det, det her system af følelser, behov og handlinger, det orienterer os i forhold til omgivelserne. Så se lidt mere på det, som kan være primære adaptive følelser. Vi kommer ind på det lidt bagefter her, med de forskellige grupper af følelser, hvordan de skal forstås. Men der er følelser, der umiddelbart er sunde eller adaptive, der hjælper en, de har de her kvaliteter, som I ser på sliden her. Så det er en oplevelse af, at de er friske, nye og levende. Det er en umiddelbar respons til situationen. De ændrer sig, når situationen ændrer sig, så det er en fleksibel, responsiv måde, følelserne er på, når det er deres umiddelbare, adaptive, sunde tilstand. De er eksternt orienteret, så de hurtigt kan orientere en til handling i forhold til omgivelserne. Internt så er de lidt langsommere og mere værensorienteret mod oplevelsen af en selv. De er oplevet i kroppen, når der så kommer den her handletendens. Når de er de primære, så føles de hele, dybe, sikre og rolige oplevelser af det. De føles godt, selv når man ikke er glad og tilfreds. Så en følelse af sorg for eksempel, der er primær, der er noget en kvalitet af positive følelser omkring det, fordi det er den umiddelbare nødvendige adaptive reaktion i den tilstand. Så det er en kvalitet, der også er der, selvom følelserne kan være også smertefulde. Så der er en lettelse eller afklaring eller forandring, når behovet i følelsen nås, og de her følelser, de styrker også oplevelsen af, hvem man er, og relationen til andre. Så her er sådan en liste over forskellige primære følelser, de står nede i midten, primære adaptive følelser, så det, jeg tænker, det her, det er følelserne, når de fungerer sundt og adaptivt for en. Så I ser her, der er situationer, hvor man typisk reagerer med den type følelse, og man ser, hvad den adaptive handling er. Så for eksempel, hvis ved tristhed, der er oplevelse af tab, eller adskillelse, eller modgang, så vil det være den primære, umiddelbare reaktion, som man typisk vil have. Så vil man søge omsorg for andre. Det er også det behov, der vil ligge i det, at få en omsorg for andre, række ud efter andre, eller kalde på andre. Så det er, når det er den umiddelbare følelse, der er den første reaktion, man har i en situation. Det er det så ikke altid, og det vil vi komme til lige. Kommer vi lidt frem og tilbage her. Så skal vi lige høre lidt om, hvordan EFT foregår i praksis. Så det er en terapisessionerne er ret typiske, som sædvanlige terapisessioner kan være. Typisk er ugentlige sessioner, cirka 50 minutters varighed. Der er sådan en trinvis og fleksibel tilgang, hvor man kan arbejde så langt, som der nu er mulighed for. Så man kan have nogle indledende forløb, hvor man bliver afprøvende også for klienten og terapeuten. Man kan have kortere forløb, hvor man
når det, man kan nå i det forløb, og der er mulighed for at, at have det længere forløb, som er sådan 16-20 sessioner. Men alt det her kommer an på, hvilken type problemstilling der er for klienten, hvor lang session er. Så det er også karakteriseret ved, at der ikke er sådan en persondiagnose, der bliver givet på forhånd, men forståelsen af problemerne er noget, der også udvikles sammen med klienten undervejs. Man taler om procesdiagnose, hvor man mere kigger på de emotionelle forandringsprocesser, der er undervejs. Og ser, hvad det giver anledning til af interventioner. Der er et helt system og forståelse af, hvilken type interventioner man kan vælge på hvilket tidspunkt af terapien. Og samtidig er der også en overordnet forståelse af, hvilken vej en given type problematik kan udfolde sig, f.eks. en depression eller angst. Så. Et kort overblik over, hvad EFT og de kerneelementer, der er i EFT-terapi. Det er noget helt basalt, det er en basal empatisk nærværende indstilling over for klienten. Det er hele fundamentet, og det er det, der kommer fra Carl Rogers personcentrerede terapi især. Så man taler om to terapeutiske modaliteter i EFT. En relationelle forholdemåde, som indeholder den her empatiske, alliancebyggende, relationelle forholdemåde til klienten. Og oven i den, så er der det, som vi kalder terapeutiske opgaver, eller therapeutic tasks, som er specifikke processer, man kan invitere klienten til, følelsesforandrende processer, som man kan aktivere, når klienten er en bestemt tilstand, så er der givende processer, der kan aktiveres sammen med klienten der. Så det er et eksempel på det, det er, kan være, klienten oplever selvkritik, og der er bestemt måde, hvor man kan arbejde med den, og EFT vil det typisk være med det her stoledialog, som man måske har hørt om, som man kender fra gestaltterapi, det er en af de måder, man kan arbejde med selvkritikken på. Så der er hele tiden en princip om at følge med klienten empatisk, hvor klienten er i klientens egen oplevelsesverden, og så lede eller guide i forhold til de her opgaver, man kan tilbyde noget til klienten. Noget, som terapeuten ved noget om, der kan være hjælpsom. Og nogle af de her ting er også noget, som man har forsket i at se, hvordan optimerer man de her hjælpsomme terapeutiske processer over for klienten. og det er noget af det, man lærer i EFT. Man drager de erfaringer, som andre har gjort med de her forandringsprocesser, så man bliver lidt mest effektivt igennem dem. Igen noget af det, i hvert fald gestaltterapien, hvor det her arbejde med stole, det kan udfoldes på mange, mange forskellige måder. Men i EFT, der man ligesom systematiserer det og bragt større fokus ind på nogle helt specifikke trin i den forandringsproces, når man mere optimalt når frem til den forløsning og forandring, som er terapeutisk for klienten. Der er også, selvom det er emotionsfokuseret, så er der også hele tiden en opmærksomhed på den meningsdannelse eller kognition, der er. Så det er ikke kun følelser for følelsernes skyld og hele tiden stærke følelser. Det er også et samspil mellem at mærke, hvordan man har det, og sætte ord på, eller have mening omkring det, forstå følelserne. Så det indbefatter hele det psykiske system. Men der er en forståelse af følelser, som den måde, de organiserer vores oplevelser og psykiske vanskeligheder, som man kan sige er særligt for emotionsfokuseret terapi. Så emotionsregulering er også en del af det.
Så det er igen lidt det samme, ikke? Og hvad hedder det, kun aktivere følelser. Det kan også være at nedregulere følelser, hjælpe mennesker med at blive mere afslappet og rolig, og kunne rumme de følelser, der er i situationen. Og en vigtig guidende faktor i emotionsfokuseret terapi er det, vi kalder smertekompasset. Så det er lidt af det, som pegede på i starten med at være den mest smertefulde oplevelse eller følelse. Så det er noget, terapeuten lytter efter, hvor føles, virker det som, det der er noget på spil for klienten, hvor det er mest smertefuldt i den oplevelse. For ligesom at have mulighed for at hjælpe klienten med den type oplevelser. Og der var også en søgen efter de primære følelsesmæssige reaktioner og de behov, der er knyttet til. Så når jeg siger primære, så er det også fordi, der er noget der er sekundære følelsesmæssige reaktioner. Det kommer vi ind på lige om lidt. Så det handler om at kunne gå fra sekundære til primære følelsesmæssige reaktioner for at opnå terapeutisk forandring for personen. Så det fortsætter sådan en case her med en midaldrende mand, der er gift, med tre udeboende børn, som lige mistede sit arbejde, og har også problemer derhjemme. Så han får det psykisk dårligt, han mister energien, bliver mere indlukket og søger så hjælp hos FT-terapeuten her. Så eksempel på noget af det, som jeg snakker om her med de empatiske møde med klienten, så en klient vil berette om, hvordan vedkommende har det. Og noget af det, man gør, det er, at man er sammen med klienten med det, de siger, gennem en empatisk spejling. Så det er simpelthen at give tilbage, hvad de har oplevet. Så han siger, måske jeg har det dårligt, jeg er blevet fyret fra mit arbejde. Og så er der en invitation til, at personen oplever her og nu, hvordan man har det. Så man guider til det. Og så siger han måske, at det gør bare ondt indeni lige her og nu. Og det vil man også spejle. Det gør bare ondt indeni. Det er okay at blive med det øjeblik. Så der er også en invitation til at den her accept af følelserne, blive i følelserne, acceptere, være med dem. Og det hele taget først om at skabe en tryg relation, et terapeutisk klima, hvor der er en tryg imødekommende møde med klienten, hvor man er empatisk, accepterende, en ægte relation, det er noget af det, der kommer fra Carl Rogers. Og der er en opbygning af en terapeutisk alliance, et emotionelt bånd, hvor der er en enighed omkring mål og midler i terapien. Så der er sådan et ordsprog i emotionsfokuseret terapi, der hedder "You have to arrive at emotion before you can leave it." Så det er det med at ankomme en accept eller en væren med hvordan man har det. Det er også noget af det, man finder mindfulness, man er med det, der er i en, mærksom hvilen i det. Og det her med at forlade følelsen igen, det er de terapeutiske opgaver eller therapeutic tasks, man kan invitere til nogle processer, der bringer en videre i terapien. Så selvfølgelig emotionsfokuseret terapi, der er fokus på følelser. Empatisk udforskning af følelser sammen med klienten, lever sig ind i klientens oplevelsesverden, lytter efter det følelsesmæssige klientens oplevelse. Det er en oplevelse af følelserne her og nu, modsat at tale om følelserne. Hvad oplever man her og nu, som arbejder med følelserne, følt i terapien, i mindre grad, hvad for nogle følelser man følte i går, eller i morgen, eller på et andet tidspunkt, så man søger mod at kunne lad klienten opleve sine følelser i terapien. Så der er invitation til, når det passer for klienten, at få en større emotionel dybde, intensivering, men ikke mere end hvad klienten kan rumme. Så man arbejder også med et
rum af tolerance. Man må ikke blive for overstimuleret, men heller ikke for understimuleret. Der er et rum af optimal aktivering. Og så søger man efter det primære basale følelsesmæssige reaktioner, der er. Så tit vil man reagere med andre følelser. Typisk kan man, når der er kedhærdighed eller sorg, kunne være en reaktion af vrede i stedet for. Og det gælder om at komme til den mere primære følelse i situationen, som kunne være en kedhærdighed. Der kommer også et eksempel på det her senere. Og så arbejde med at udtrykke følelserne. Så det er ikke bare at mærke dem indeni, men også give udtryk for dem i terapien over for terapeuten. Men der er også nogle interventioner i terapien, hvor man har mulighed for at gøre det undervejs. Blandt andet de her stoledialoger, hvor man taler til en forestillet anden person, så der er mulighed for det at udtrykke følelser. Og så selvfølgelig at skabe mening i dem, så forstå sin følelse, have ord på dem, skabe historie, en narrativ omkring følelserne. Så endelig så er der, når der er problematiske følelser, at der er mulighed for at ændre en følelse med en anden følelse. Det kunne være en skamfuld følelse, som kan ændres som en følelse af selvværd. Og den særlige proces, hvor man ligesom, og det er ikke nok, og skamfuldheden forløser sig ikke ved bare at blive mærket, følt og udtrykt, men der skal ligesom en anden, mere positiv følelse til for at skabe den forandring. Og der er en måde, man kan gøre det, hvor den anden positive følelse naturligt kommer gennem de behov og de primære følelser, man har i sådan en situation. Det skal vi se et eksempel på også. Lidt lige om lidt her. Så emotionsfokus. Hvordan har du det i dag? Så tilbage til vores case her. Han var blevet fyret, og han var ked af det over det, men han har også en anden reaktion. Så han bliver også vred på sin chef over den her fyring. Og terapeuten spejler: du er virkelig vred på din chef. Ja, det gør mig virkelig ondt at miste mit job. Så du er såret, du er fyret. Ja, så det gør ondt. Og er der en anden følelse end vreden? Så der er også et spørgsmål her til, der er en vrede, men også en anden følelse bagved måske. Ja, der er også den her ked af det, siger han. Men jeg har ikke lyst til at mærke den, for jeg er så vred. Terapeuten kan møde det igen. Du er vred. Men også en ked af det. Så der er en situation, hvor personen, her mand, der er blevet fyret fra sit job, han har en vrede over det, men det ser ud som under den vrede, der ligger en anden følelse af sorg over at have mistet det her job. Og det der, og der var mange ting i sådan en situation, men der kunne være en forløsning i at komme frem til den sorg, der ville være over at have mistet, hvis der ikke var mere at gøre, hvis der ikke var mere at kæmpe for med det job, det var ligesom sket, han var færdig. Så ville det være forløsende at sørge over det. Men man kan godt reagere med vrede over det og være irriteret i det. Sådan en vrede, den kan man hænge i, fordi den bliver ikke forløst, den er nærmest den handler om at kunne gøre noget ved en situation, man ikke kan gøre noget ved mere, nemlig det job, man har mistet her. Så det at komme frem til den mere primære reaktion, der ser ud som, der også kan være i det, nemlig sorgen, hvad er noget af det, der gør forløsen. Så det hjælper terapeuten med i det her tilfælde. Lytter, hvad kunne være mere primært, der ligger for den her person. Det er selvfølgelig noget, der hele tiden sker i samarbejde med klienten. Klienten er altid ekspert på sin egen oplevelse. Så det er sådan en invitation til at mærke efter, om du kunne være på den her måde. Så vil det næsten give sig selv, hvis klienten oplever den her sorg, og det vil mærke det forløsende og fortalt om den. Så FTI, så snakker vi om de her primære
følelsen umiddelbare adaptive respons, det er primære, og så den biologisk adaptive, og så er det sekundære respons på situationen, på den primære følelse. Og endelig så er der en god følelse, der instrumentale følelser, hvor man bruger følelser til at opnå noget. Og de primære, de er den første respons, men de kan ud at være adaptive, kan også være maladaptive, så man kan have en umiddelbar respons til en situation, som ikke er gunstigfri typisk. Er det illustreret. Så en primær maladaptiv følelse kunne være en skamfuld følelse i den her situation. Vi kan se her, så stammer fra en tidligere oplevelse, som man har, så det er sådan en indlæring. Et system er indlæring omkring bestemt følelsesmæssig reaktion, som man har. Det vil være den primære reaktion i situationen. Der kan man godt reagere med andre følelser sekundære til den. Men det er nogle af de følelser, som FT også har et bud på, hvordan man kan arbejde med. Noget af det, der kan være forløsning her, er at komme frem til de primære adaptive følelser i situationer, f.eks. en sorg. Men der er en skamfuldhed måske i stedet for, som står i vejen. De instrumentale følelser, de handler mere om, hvordan man spiller på sine følelser, f.eks. krokodiltårer for at opnå et eller andet. Så det er sådan en mere instrumentel eller bevidst brug af følelser. Jeg vil se lige et eksempel på nogle af de her terapeutiske opgaver, som er i EFT. Så i den her case, der fortæller han også det, at den der følelse af smertefuldhed inde i det her, det kunne man tænke at tidspunktet tidligere i terapien. Så terapeuten siger, at det går bare ondt indeni, og han kan ikke ligesom komme det nærmere. Og terapeuten gætter lidt på smerte, måske en tristhed. Nej, vi har det bare dårligt, jeg ved ikke rigtigt. Så det er sådan en uklar følelse. Det vil så være det, som EFT kan være markør for, at man kan tilbyde en af de her terapeutiske opgaver, som en intervention, der kan bringe en tættere i kontakt med hvordan man har det. Så terapeuten spørger om tilladelse til, kan jeg, okay, vi prøver noget her. Så det, der er på spil her, det er at bruge det, vi kalder en markørguide opgavestrategi. Så der er en dysfunktionel emotionel proces, der er en markør for, at den proces er til stede. Her er det sådan en uklar følelse, og så er der en terapeutisk opgave eller en proces, man kan invitere, et forandringsproces, man kan invitere klienten til at deltage i. EFT, der er en hel række af de her terapeutiske opgaver. Ude til højre, der vi ser alle eller mange af de forskellige opgaver, der er. Den her, som terapeuten inviterer til, det hedder fokusering. Her står der experiential focusing, som er en måde, der kan, hvor markøren er den her uklar følte følelse. Herover til venstre, der er markeret de seks trin, som hver af de her terapeutiske opgaver kan gå igennem. Så der er ret stort arbejde i FT med at kortlægge og beskrive alle de her forskellige typer terapeutiske forandringsprocesser, emotionelle forandringsprocesser. Så der er, man kan sige, der er nok at gå i gang med, hvis man vil lære lidt mere om det her. Og igen, det er den fokuseringsproces, den uklare følte fornemmelse, at man søger at komme hen mod en mere tydelig følt
følelse hos personen. Så noget af det, der kan ske her, det er, han siger bare igen, han har ondt indeni. Så terapeuten guider til at bare mærke fornemmelsen. Okay, Så hvor kan du mærke den i kroppen, der sidder i brystet? Og så bare mærke fornemmelsen der, ja, det ændrer sig lidt. Og så inviterer terapeuten til at beskrive, om der er nogle ord, der passer til den her fornemmelse. Og når det går godt, så mærker klienten sin fornemmelse indeni, og så vil der være ord, der passer til. Og her med den her, jeg mærker, hvis tristhed, siger personen, så er det allerede blevet mere tydeligt følt følelse her. Den her proces kan sagtens tage længere tid, og det er også en meget central proces i emotionsfokuseret terapi, og som hjælper med at få en kontakt med, hvordan man har det, og til at differentiere, hvordan man har det, for flere ord på følelser. Det vil altid være hjælpsomt at kunne have mere differentieret forhold til, hvordan man har det. Og sluttilstanden her, det er den her følelse, det er så igen markør for, at man kan arbejde med en følelse, som er sådan et typisk udgangspunkt, man har det på en eller anden måde. Det er bare at tale om det, at blive mødt i det empatisk, det er også en terapeutisk opgave sig selv. Noget af det, der sker, kan man se lidt i det her diagram. Man tænker, man starter nede i det højre hjørne, at der var sådan et globalt ubehag, sådan et udifferentieret følelse. Man ikke rigtig vidste, hvordan han havde det. Men når det bliver mere følt, så kunne det nu være, at den her vrede mod chefen dukkede op, som var en sekundær følelse. Og så til sidst kom frem med en primær følelse af kedhærdigheden og sorgen, som havde noget med måske behov for anerkendelse eller indhold i livet, som har været mistet, som også var ked af, som også var aktiveret den her hændelse med at have mistet arbejdet. Udover det her diagram, så er der også nogle måder, man ligesom kan reagere eller undgå, eller være længere væk fra følelsen, så man kan være et sted, hvor man med det her undgåelse mere tænker eller taler om hele situationen med arbejdet, og det er måske nogle andres skyld, og man ved ikke selv, hvordan man har det, så man er meget længere væk fra, hvordan man selv har det indeni. Så en terapeutisk opgave i EFT, det er at hjælpe personen til at komme tættere på, hvordan man oplever det inde i sig selv her og nu, og komme tættere på den primære følelse og behovene i den situation, man er i. Så den casen her, jeg er virkelig vred på min chef, det er den her sekundære reaktive vrede. Terapeuten inviterer til, at du er vred, men du er også ked af dig over, at du mistede dit job måske. Her kommer kendelse ind på, jeg finder aldrig et job, der er ingen, som vil have mig, jeg er ikke noget værd. Så det ser ud som, der er sådan en anden proces på spil her, hvor der er noget selvkritisk på spil. Så det er som, du kritiserer dig selv, gør dig ked af det, og bliver mere mindre værd. Eller der kommer mindre værd her. Så i forhold til de her processer, man kan invitere til, så vil det være en markør for to-stol-dialog, selvkritisk split. Det er en metode, som stammer fra gestaltterapien, hvor man arbejder med to sider i en selv, en kritisk, evaluerende, vurderende side og en oplevende side, der er offer eller lider under det. Det kan man udleve i en dialog mellem de her to sider. Alt det her, det kan man også forstå endnu mere udvidet model her, er noget af det, der er på spil. Det er selvfølgelig mere kompliceret, når man får sådan en maladaptiv følelse af skam ind, som er nederste højre hjørne. Og hele sådan en oplevelse af skam, der ser ud som om den stammer fra en tidligere situation. Det taler man i FT om en emotionel køreplan, eller emotion scheme, som er sådan en indlæring af emotionelle reaktioner,
som man har fra fortiden. Og det, i det her tilfælde kan det være, at man er blevet skammet ud, ikke føler sig god, og det sidder i en som en parathed til at føle det, føle den skam, som så kan blive aktiveret af den her situation med at miste jobbet. Så det, den ligger, det, sådan en type organisering kan også ligge der. Og i forhold til det, så har FT's to-stol-dialog, som kom på gestaltterapi, en måde at typisk ret effektivt at kunne arbejde med den her type selvkritik, hvor en skamfølelse typisk er det, der opstår. Så processen i sådan en stoledialog, det er, at man inviterer klienten til at være med i den, og ligesom sådan, der er to sider på spil her i en selv, noget, der kritiserer en, og noget, der modtager den her kritik, som føler skamfuldheden. Så man bruger en tom stol, hvor klienten kan forestille sig den anden side sidde i, og man skifter mellem at sidde i den ene og den anden stol for at mærke og udtrykke, hvad der er i de her to sider. Så det er en måde at komme i kontakt med det, som foregår i personen på en mere oplevelsesorienteret måde. Så den her slide, der kan man se, de to stole er repræsenteret ved kritikerstolen, den til venstre kolonne, og selvstolen, den højre kolonne. Starter med, at man oplever den her markør for selvkritik, det er en skamfølelse. Så kan man blive klienten og gå over den anden stol. Først kan man udtrykke den her kritik mod selvet. Så du burde være sådan, du burde gøre på den måde. Eller du er så dårlig, du er ikke til noget, du finder aldrig et job igen. Og så udtryk de værdier, som er der, som er underliggende. Det, du bør klare dig selv, du bør kunne finde noget, du burde have gjort det bedre. Så skifter personen over til selvstolen, oplever hvordan det mærkes, oplever måske skamfølelse, eller kederlighed, eller mindre værd. Udtrykker de følelser over til den kritiske stol, og bliver inviteret til personen til at udtrykke behov. Jeg har behov for, at du ikke er så kritisk, at du bakker mig mere op. Og så videre. Så går personen over i kritikerstolen. Og herover kan der ske en af to ting. Enten bløder kritikeren op og har mulighed for at udtrykke medfølelse. Det gør det, fordi personen herover i kritikerstolen oplever den smertefuldhed, der er i selvstolen, og det vækker en medfølelse naturligt. Så der kan ske et skift der. Men hvis der ikke gør det, så vil kritikeren fortsætte med at udtrykke sin afvisning over i selvstolen, og går derover igen, så kan den proces, der typisk kan hjælpe en videre der, det er, at man står op imod den kritik med det, som man kalder en beskyttende vrede, en selvopretholdende vrede over for kritikeren. Og hvis der er udtrykt medfølelse, og man tager imod den medfølelse, der sker en forandrende proces der. Så noget af det, der synes, der sker i den her proces, det er, at de her maladaptive køreplaner, emotionelle køreplaner, de bliver forandret for klienten. Her kan man se det illustreret lidt. Først er personen oppe til venstre hjørne, den her udifferentierede tilstand, så tager man det, kommer et lag dybere, så den her sekundære reaktive vrede, bag den er der kederligheden, og bag igen er der en skamfuldhed, en tidligere oplevelse, som man kan aktivere og arbejde med. Alt det her det er også beskrevet i en anden type diagram. Jeg tror ikke, vi har tid til at gå ind i det, men hele processen, I ser der ud til højre fase 1, 2 og 3. Hvis vi kigger, så kan vi se, at der er noget, der hedder en core pain inde i midten, smertefuldhed, man når til hårene,
og en forløsning længere nede. Så hele den her proces af forandring fra uden sekundære reaktioner og undgående adfærd til at få mere fat i, hvad den kerne smertefulde oplevelse, der er for personen, behovene, der bringer en videre fremad til at få en forløsning gennem at blive mødt med omsorg eller stop for sig selv, og så inden i en tilstand at være i kontakt med de primære adaptive følelser og have sluppet den maladaptive emotionelle organisering. Så det er i hvert fald målet i det. Så lige kort om, hvor man kan lære noget om det. Der er selvfølgelig Institut for Emotionsfokuseret Terapi hjemmeside. Og der er kursus med Lexi Greenberg her til næste år, som er mulighed at komme ned på. Så hvis man er interesseret, så er der ud over uddannelsen også kurser, der er løbende supervision, egen terapi, psykoterapi for alle, der ønsker det. Og der er også kurser i forhold til psykologforeningen, til supervision og til autorisation. Der er specialistuddannelseskurser, der kommer nogle her også til næste år. Og personlig udviklingsarbejde er der også. Der er en international forening for emotionsfokuseret terapi. Jeg vil sende en link til det. Og der er også nogle træningsstandarder der. Endelig er der en dansk forening for personcentreret og oplevelsesorienteret terapi. Og i 2022 kommer en konference til København. Også Lasse Greenberg vil komme og tale. Så er tid til nogle spørgsmål og svar. Og efter det, tak for i dag. Jeg stopper her med deling, og jeg stopper optagelsen.